Inden denne video den starter helt, så har jeg lige en hurtig meddelelse til jer. Det er altså, I ved jo, I har været med til at gøre, at vi rammer 25.000 subscribers, eller har ramt 25.000 subscribers, og det betyder jo, at der kommer en 12 timers livestream, og der kommer altså også en house-tour, og det er begge dele på den her kanal. Derudover så har jeg altså også nogle ret andre spændende ting i vente. Så for at være sikker på, at I ikke går glip af nogle af de her ting, så tag lige gå ned og tjek op på, om I har trykket på subscribe. Det er 100% gratis. Det koster jer altså ikke en disse at gå ind og så trykke på den her knap. Så tag nu og gør det, for I kan altid unsubscribe igen, hvis I finder ud af, han kan sgu ikke helt overholde det, han lover. Fordi det ved jeg, at jeg kan. Så tag nu og få trykket på det. Det er en af de eneste YouTuber, der overholder, hvad de lover. Okay, den får jeg høvl for. Lad os bare også se videoen. I mange af de videoer, vi ser på den her kanal, der ser vi nogle af de mest utrolige ting, og nogle gange kommer man til at snakke om, passer det, eller passer det ikke? Desværre er der ret meget af alt det her, der passer. Og der er også meget af det, som selvfølgelig ikke passer. Eller noget, som man kan stille spørgsmålstegn ved, om det nogensinde har passet. Men der sker altså nogle ret sindssyge ting ude i den her verden. Har du trykket på subscribe og klokken? Og ja, og så prøv også lige at trykke på like. For nyligt, der skete der faktisk det, at søndag, der var der en plantagearbejder, som tog på arbejde. Det skal de jo gøre indimellem, ikke? Hun kom ikke hjem igen, og det synes hendes mand jo var en lille smule mærkeligt. Så han ender med at melde til politiet, at hun ikke er kommet hjem. Og politiet tager sig ud og så leder efter hende her, for at finde ud af, hvad der er sket, og er hun faldet om et sted? Er der nogen, der har kidnappet hende? Altså prøv at lede efter spor. Her kommer det fuldstændig sindssyge, der er sket. Fordi vi har næsten lige set en video for ikke særlig lang tid siden omkring nogle helt store, utroligt store dyr. Og her har vi blandt andet på et tidspunkt set en 600 kilo tung pythonslange. Det var sådan en anaconda, og den vejede 200 kilo. Og de er jo generelt, altså de er jo generelt ret store og flotte osv., men de kan altså også være farlige. Og i det her tilfælde, der finder man faktisk ud af, at den her kvinde, hun lå i maven, eller hvad det hedder på en slange, en lang mave, ikke? Men hun er blevet slugt af en pythonslange. Det her, det er umodbydeligt nok i sig selv, og der kommer et videoklip her senere, der lige viser nogle af de optagelser. Det her, det foregik i Indonesien, og der kommer nogle videoklip. Der er ikke noget blod eller noget som helst, og man kommer ikke rigtig til at se noget, der er modbydeligt, men jeg vil alligevel lige advare mod, hvad der kommer til at ske senere i den her video, fordi det er, når man ved, at det er virkelighed, så kan det godt være lidt modbydeligt at se. Men udover, at vi reagerer på ting, som vi ser, der kunne være fascinerende, der er ude i verden, eller gamle ting, eller store dyr, der engang har eksisteret osv., så synes jeg altså også, det er vigtigt, at vi får set på nogle ægte nyheder derude, og det her, det er altså for sindssygt, og så er det lige sket i forgårs, hvad jeg lige vil sige, men det for 3 dage siden. Det er vanvittige nyheder. Men jeg kan lige fortælle ganske kort lidt om det her. Nu læser jeg lige op, derfor sidder jeg ikke lige og kigger på jer imens. Det er sådan, at pythonslanger er jo generelt ikke giftige, men de giver som regel deres bytte et lille bid, inden de så snor som dem, for sådan at rigtig kvæle dem. Og det, de normalvis går efter, det er mindre dyr, fordi det er nemt for dem bare lige at sluge. Altså jeg tænker heller ikke et menneske, et fuldvoksen menneske, er noget af det nemmeste at skulle prøve at få ned gennem halsen eller maven, eller hvad, hvordan det er, de er bygget sammen. For kun 4 år siden, der var der altså en kvinde, som også blev slugt af sådan en her. Så det er altså, det er 4 år siden, og det er ikke noget, der sker ret ofte, men det sker trods alt. Og vi har jo ikke rigtig nogen af dem her hjemme, fordi de holder jo til regnskov og sumpe og så videre. Men der har faktisk engang været spottet en på Nørrebro i København. Men at den blev så fanget igen, det er en, der har sluppet væk hjemmefra. Jeg tænker, der nok ikke været de her 7 meter lang, tror jeg altså, den her er, som vi skal kigge på lige om lidt. Men inden vi lige hopper videre, så vil jeg lige sige tusind tak til jer alle sammen, fordi I har sendt den her fødselsdagshilsen til mig, som I har, og I har liket, og I har skrevet til mig på Discord, I har skrevet til mig på Instagram, I har skrevet kommentarer ind på YouTube. I er simpelthen fantastisk, og kanalen bliver ved med at vokse, så det er jo fantastisk. I er simpelthen de sejeste. I får lige alle sammen et dab, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal springe videre og så se den video. Så det vi ser her, det er altså nogle mennesker, som har fundet ud af, hvor den her slange er, og mistænker, at den har slugt et menneske. Man ved på det her tidspunkt ikke, at det skulle være den her 54-årige kvinde, men her har de altså fundet ud af, at der er en pythonslange, som prøver at fordøje et lille stykke kød. Prøv lige at se her, hvordan de prøver at fange den. De tager den med en ordentlig kæp. Jeg tænker ikke, at den er nem at holde stille der, når den er så stor. Og så får den nogle ordentlige slag. Altså, de har jo ikke rigtig ordentlig våben eller noget som helst til det her. Så den får nogle ordentlige slag. Og til sidst, da de så endelig får dræbt den, så vil de jo skære den op. Og det er så censureret væk her, gudskelov, et eller andet sted. Fordi det, de finder derinde, er jo en 54-årig kvinde, som er blevet slugt
helt. Hun har højst sandsynligt fået et bid. Den går jo som regel op efter en eller anden. Så den har fået et bid, og så hæfter den sig fast der, og så snor den så rundt om kroppen, mens den lige så stille begynder at så sluge mere og mere og mere og mere. Det er det, den gør med små dyr, og her der den har den altså fundet et ret stort bytte, og det er sindssygt. Prøv at se, altså, de har jo fundet ud allerede nu, at det er en kvinde, der er derinde. Så nu prøver de jo bare at så virkelig få skåret alt væk og få hende ud. Og det her, det er jo på ingen måde en glædelig nyhed for hendes mand, men jeg tror nogle gange, så er det rart at vide, at man rent faktisk er, hvad der er sket med vedkommende. Og mange af de ting, vi ser, det er jo noget, hvor vi ved, det har været sket på et eller andet tidspunkt, men vi kan bare forholde os til, at det ikke er så slemt, eller det er skræmmende på en eller anden måde, fordi det er så langt væk fra os. Og Indonesien er jo også ret langt væk fra os, men det er lige sket for et par dage siden, og det er det, jeg synes, der er en lille smule skræmmende ved det. At det her, det er i virkelighed, at det er så stort et dyr. Og jeg har lige fået bekræftet nu her, det er 7 meter lang pythonslange. Og I så selv på videoen der, hvordan den var, og så de jo så, det de skulle have hende ud, så de jo så skåret den over på hver side, så den var lidt nemmere lige at arbejde med. Det er godt nok vanvittigt. Jeg ved slet ikke, om det her det er noget for jer. Som sagt, så på den her kanal, der vil jeg bare rigtig gerne lave noget, der kan ramme alle, og som alle godt kan lide at se, eller nogen kan lide at se noget af, og så kan jeg nok ikke altid tilfredsstille alle med det. Men hvis I godt kunne tænke jer at se mere af sådan nogle fuldstændig absurd, sindssyge nyheder, der dukker op indimellem, som ikke nødvendigvis er 10 vildeste et eller andet, så tag lige og så få skrevet det ned i kommentarfeltet, om det var noget, I også godt kunne tænke jer at se noget mere af, fordi altså, jeg kan godt lide at se det. Ikke at det er behageligt, men jeg synes, det er spændende på den måde. Det kunne godt være, at I synes, det er spændende. Så tag lige for skrevet det, og nu hvor du lige vil have i gang med en masse ting. Tjek lige, om du har subscribet, og så tag også lige at så tryk på like-knappen.